Nu begynder det altså for alvor lige noget. Der er kommet røde kalibere på for og bag. Sådan her skal det altså se ud, når det er lækkert, klart og nyt. Alle detaljer tæller, når vi skal ud og justere på de her cornervægte. Nu er vi altså gået ind i den sidste stadie af det her projekt. Tjek lige den her genistreg fra TA Technics. De laver altså sådan nogle bøsningsinserts her i polyuretan, som gør, at man kan stramme de originale bøsninger op, uden du skal hen og presse dem ud. Og det er særdeles rigtig godt til de steder, hvor det er mega svært at få bøsningerne ud. Prøv lige at se her. Det her nederste motorophæng, som sidder i forbroen, det er det, der ligesom holder gearkasse og motor sammen. Der får man simpelthen det her insert, som skal smøres rigtig godt, men her får du en idé af, hvad det kan. Det passer simpelthen i, og så bliver det presset op imellem det originale gummibøs her, og så bliver det simpelthen strammet mega lækkert op. Det er super genialt. Og så sammen med det her lækre APR billet ophæng, som kommer på bagefter, så har vi altså fuldstændig styr på, hvordan motor gearkasse twister. Så er det blevet tid til de forreste fjederben, og det er den her lækre Bilstein B16 undermor, som jeg viste tidligere i filmen. Testet af Bilstein på Nürburgring, altså det her, det er en rigtig baneundermor. Kasper har lige nu monteret de her TA Technics justerbare tårnlejre, så vi har mulighed for at justere camperen, altså endnu flere justeringsmuligheder til at få den her bil til at køre godt. Og om et øjeblik, så skal de monteres på bilen. Så der er altså tid til, at det komplette fjederben kommer op nu. Og her der er Mikkel ved at montere ringen til det her justerbare tårnlejre, så vi kan få noget camper på. Og hvis du går og lurer lidt på at lave et lignende projekt selv, så prøv lige at tjekke nardocar.dk her, som har leveret alle de her fede stumper til vores trackday-projekt. Der kan du altså taste din bilmodel ind i toppen, og så kommer alle de fede opgraderingsstumper, og især til bane- og performanceopgradering til din bil. Så sidder forholdsophænget på igen. Ny undervogn, justerbare tårnlejre, kringlingsstabilisator, nye bøsninger. Ja, nyt. Her der er blevet gjort klar til de nye bremser, renset af på navet. Og de gamle, de ligger hernede, de skal bare ytte. Og herover, der sker det altså. De her V-Max Autosport bremser her, det bliver ekstremt lækkert med flydende skiver, så det kan tage noget mere varme. Stoler med slanger. Det her, det er de her adapter, som gør, at man kan montere store kaliber direkte på det originale nav. Og så er der de her firestemplede lækre bremser. Kasper, han er gået i gang med den elektroniske momentnøgle her, og det er jo fordi, de har en masse racererfaring. Så selvom sådan et par skiver her, de er helt nye, så vil de altså bare ikke sende den på banen, uden lige at have tjekket moment på alle bolde og møtrikker. Så er vi altså nået til et rigtig vigtigt punkt i det her projekt, og det er, at vi er færdige med den her bagbro. Den skal lige have monteret de sidste kaliber. Vi mangler nogle montageklip til klodserne, de kommer om et øjeblik. Men her, der sidder alle arme, altså alle bøsninger er nye. Kringlingsstabilisator fra iBark. Er simpelthen nyt overalt. Nye bolde i alt. Især til de her camperjusteringer er det rigtig vigtigt at købe nye bolde, for de originale er ganske umulige. Så nu, der skal broen bare på. Kom i gang. Det her har jeg sådan set glædet mig til, fordi lige om et øjeblik, så begynder der at ligne en bil igen. For bagbro er lige ved at være monteret færdig, og så kan vi altså snart få hjul på bilen og få den ned at stå på de her nye OZ ultralegere hjul med Salon Atresso R01 Sport Semislicks. De originale GT-bremser, som er blevet renoveret, de er kommet på. Nye bremseslanger og rør osv. Hernede der ligger den sidste del af B16 undervognen, har fået monteret de originale toppe. Og så kommer Mikkel med fjederne herover, som skal op i skålene. Så om et øjeblik, så har vi altså en færdig bagundervogn. Nu begynder det altså for alvor lige noget. Der er kommet røde kaliber på for og bag. De sidste små ting er blevet monteret. Prøv lige at tjekke udstødningen her. Jeg er ekstremt imponeret over, hvor lækker Miltek udstødning egentlig er. Prisen taget i betragtning, der er det altså virkelig paskram. Og det her, det er bare første hug sat i de originale ophæng på bilen. Passer perfekt. Og grunden til, at jeg er så imponeret over det, det er, at jeg har satme set meget skrammel igennem tiden. Nu er vi altså gået ind i den sidste stadie af det her projekt, og jeg glæder mig ekstremt meget til at se den nede på hjulene. Lige nu, der er vi nødt til bremsevæsken. Alle bremser er monteret op, og vi skal have sådan noget lækkert .5,1 herpå fra Valvoline. Og .5,1, det er altså en lidt opgraderet bremsevæske, altså en racermodel, som passer i viskositet til de her bremser, der er godkendt til .4, men har et højere kogepunkt. Og lige præcis kogepunkt, det er noget, vi kommer tilbage til senere i den her trackday-følgetong. For når du kører meget baner og bremser hårdt, så får du altså en varm bremsevæske. Lige nu, der er Mikkel i gang med det her aggregat at sætte tryk i selve bremsesystemet, sådan at han kan få det gamle bremsevæske, der står i de gamle bremserør, slanger osv., presset helt ud, så vi starter på en frisk. Og mens bremseudlufteren her står og laver tryk over i bremsevæskebeholderen dernede, så sidder Mikkel altså hernede på siden og tager på det gamle bremsevæske af. Prøv lige at se, hvor klamt det ser ud. Det her, det skal altså være en meget mere klar og lækker væske. Og det er jo sådan med bremsevæske, det optager jo med tiden rigtig meget vand. Og vand, det får simpelthen bremsevæsken til at kunne koge noget tidligere. Altså man sænker kogepunktet på det her. Og det er ikke særlig fedt, når du kører banebil. Så sørg for at holde din bremsevæske så fin som muligt hele tiden. Skift den så ofte du kan. Og det her, det gælder jo altså ikke kun for racerbiler eller trackdaybiler. Det gælder også din gadebil. Og det er jo i virkeligheden derfor, at du skal sørge for at overholde service på bilen. Man siger, at maksimum 2 år på en
bremsevæske på din bil, så har den optaget så meget fugt fra luftfugtigheden, at din bremsevæske faktisk har et kogepunkt, der kan gå hen og give dig problemer, hvis du laver et par hurtige opbremsninger ved et lyskryds. Så sørg nu for at køre din bil til service og få skiftet det her bremsevæske. Det her, det er jo altså selv samme beholder, som jeg viste jer lige før med den her mørke, klamme, gamle bremsevæske i. Og nu er det helt klart og lækkert. Altså, det er den nye bremsevæske, som vi har tappet af, vi har skyllet systemet igennem, og vi har udluftet de nye bremser både for og bag. Så nu er det altså ved at være tid til at få de her OZ ultralegere på. Vi skal også have monteret det her cold air intake, altså sådan en luftfilterkasse i carbon fra TA Teknikus med tilhørende aluminiumsrør og luftfilter. Og det her, det gør jo altså, at vi kan flow noget mere luft, altså noget mere kold luft ind igennem indsugningen, og motoren får nogle bedre vilkår for at køre og få nogle tæsk på banen. Kold luft ind i indsugningen. Og det er også sådan, at hernede, der kommer det originale luft jo ind igennem fronten på bilen, ind i den originale luftfilterkasse. Nu har vi sat sådan en carbonkasse på fra TA Technics med et åbent filter indeni og et lækkert rør over til indsugningen. Den originale luftmassemåler, den passer i. Det her, det ser sgu ret godt ud, og så har det jo altså en egentlig funktion. Øge flowet og få noget mere kold luft ind i motoren. Og så glæder jeg mig helt overdrevet til at høre den her Miltec catback-udstødning her, som har mellempotte på os. For det er jo sådan til de her track days, der skal vi sørge for at holde os under 95 decibel, hvis vi ikke vil ødelægge det for de andre og for os selv. Få en masse køretid. Det håber jeg, at den her den kan. Så er der altså jul på for første gang. Og de her ultralegere, de spiller altså rigtig godt indpresningsmæssigt. Det har de jo mega styr på hos rallycenteret, som er importet de her, eller importeret de her OZ-fælge. Og de her VMAX Autosport bremser passer jo skide godt i sådan 18 tommer fælge. Undermorgen, den starter vi lige med at sætte i blødeste mode, altså ned på 1, sådan at vi får de bedste forudsætninger for at lave den her cornervægtjustering. Og her, krængningsstabilisatoren er altså ikke koblet sammen med fjederbenen endnu, vi har ikke sat kødben på, og det er den simple årsag, at krængningsstabilisatoren den vil altså fordele trykket mellem det her hjul og det hjul herover, og så får vi et forkert billede, når vi vejer den ind. Så er det altså første gang, den rammer jorden med det nye setup, og jeg glæder mig lidt til at se, hvordan hjulene de kører op i skærmkasserne. Der er noget justering og noget endnu, vi skal have kigget på, men det der setup, det kan et eller andet. For lige at få alle de her bøsninger sat ordentligt til, så vi ikke bliver snydt af selve kørehøjden, der har jeg lige hyret sådan 3,5 tyk gutter her til lige at lægge lidt vægt i. Og nu kan vi se, at undervognen begynder faktisk at arbejde mere, end den gjorde i starten. Og det er jo fordi, de her bøsninger er spændt sammen op på bordet. Her der kan man se vandringen, og den blev faktisk, den var mega stiv til at starte med, og nu er der faktisk kommet mere vandring i det hele. Det betyder, at bøsninger og alting har sat sig, som de skal. Se, nu kommer det allermest spændende, synes jeg. Det er jo, hvordan den her Miltec, den siger, fordi før der lød det jo ganske forfærdeligt med straight pipe. Det var sgu ikke meget, den siger. Jeg har også valgt systemet med mellempot på, af den simple årsag, at vi ikke skal larme mere. De her 95 decibel til track day. Giv en lille gas, Mikkel. Det siger da super fint, det der. Nu er alle de her stumper jo blevet monteret på bilen, men det aller vigtigste, det er jo faktisk justeringen. Vi kan alle sammen montere alle de her stumper her, kaste dem på efter manualen, eller bare som man nu tror, de skal sidde. Men du får altså ikke en bil til at køre stærkt, hvis ikke den her justering den er med. Og det ved jeg absolut intet om. Derfor så er jeg jo her hos DC Workshop i dag, som har 100% forstand på at justere de her undervogne op, sådan så du kommer til at køre stærkt, og bilen den træder rigtigt. For at kunne regne med de her fire cornervægte, som hjulene skal stå på, så starter gutterne altså ud med at få dem justeret op, så de er 100% i niveau, både med gulv og med hinanden. Og herinde, der står en laser, og det er simpelthen med de her gule stållinealer, der ligger der, at de helt manuelt måler op, så alle fire vægte er placeret korrekt, når bilens hjul kommer ned og træder her. Når man monterer sådan en ny undervogn her med gevind, så har man jo lidt tendens til at måle gevindet op, så man ja, er tilfreds med højden i skærmkanten, og de er ens i begge sider. Men lige præcis når det kommer til mekanisk greb, som man kalder det, altså justering af den her undervogn, så er det meget mere vigtigt, hvordan hjulene træder, og det kan man justere inde på selv samme gevind. Derfor så kan man måske godt komme ud i, at bilen ikke er 100% sådan kørehøjdemæssigt ens at se på visuelt. Men det vigtigste det er altså, at den træder ens på alle hjul. Og herinde hos DC Workshop, der mener de jo altså, at vi arbejder inde med halve kilo, skal den her bil kunne træde ens på alle fire poter. Alle detaljer tæller, når vi skal ud og justere på de her cornervægte. Og derfor så skal dæktrykket også justeres, så det er ens i alle hjul. Her der kører vi to bar i alle fire. Og så er vi altså ved at være klar til at komme ned og stå på de her vægte. Endnu en faktor i den her indvejning, det er jo altså, at der skal sidde en person på førersædet. Det her, det er jo ræs, vi snakker nu. Og Alexander, han har sat sig ind, han vejer nogenlunde det samme som mig, siger vi, fordi jeg er nok blevet lidt tykkere. Men nu sidder han på førersædet, og nu skal bilen altså vejes ind en gang for alle. Og det giver jo super mening, at hvis den skal have det rigtige samme mekaniske greb på hele bilen på alle fire hjul, så skal der selvfølgelig sidde en mand i førersædet, for det gør der jo altid. Så er bilen altså ved at være ned og stå på vægtene, og herover på computeren sender den jo så data over med forhold til vægt. Her kan man se hjørnerne. Det her det er venstre for, højre for og bag og så fremdeles. Og her har vi den totale samlede vægt. 1480. Og de 200 kilo, det er jo Alexander. Lige nu der er undervognen på bilen jo bare justeret ind. Jeg er sådan lige på øjemål med en træskolængde, fordi at tingene er samlet på nyt. Og
der giver det altså meget god mening, at herovre i venstre side, der trykker vi altså med nogle flere kilo, end vi gør i højre. Der sidder også en chauffør herovre, men alligevel så handler det nu om at få justeret på undervognen, få justeret fjederbenene enten op eller ned, alt efter hvad vi skal, sådan at vi får nogenlunde samme vægt herovre. Jeg har lige fået lidt hug, da jeg sagde, at vi vil justere os inden for et halvt kilo, fordi det er jo altså noget, man gør på den her type biler. På en trackday-bil, gadebil som den her, hvor der er lidt færre justeringsmuligheder, der er det sådan inden for en 5-10 kilo, man justerer sig ud efter. Så har du lige lagt en plan for, hvad der skal gøres for at prøve at få det her mekaniske greb til at blive godt, altså en udligning af vægt på alle fire hjul. Og foran er det ca. 30 kilo, der skal flyttes fra venstre side over i højre side for at udligne det. Og bagpå der er det 20, og det er jo sådan på sådan en bil som den her med så få justeringsmuligheder som der er, selvom den jo rent faktisk har mange, efter vi har monteret en masse lækkert grej, så må man vælge en ende, der kommer i balance. Det vil sige, man kan ikke få alle fire hjørner til at være helt i balance. Og på sådan en her, der er det altså forenden, der er den vigtige. Det er derude motoren ligger, det er der, man har trækkraften, og det er det, man styrer og bremser med. Så lige nu så kæmper gutterne for at få, ja, vægten fordelt på de to forreste hjørner. Foran i højre side, der vil man nu prøve at justere fjederbenet ud, så det bliver en lille smule længere, og få lidt mere tryk på hjulet. Selve justeringen, det kommer jo til at foregå inde på gevindet, man kan se her inde bagved. Og ved at justere selve fjederen eller gevindet lidt ud af, jamen der får man også lidt mere tryk, lidt mere spænd på fjederen. Og det samme, det kommer til at gøre sig gældende herude. Altså her, der vil man simpelthen justere omløberen lidt op, altså spænde fjederen tryk, dermed også få noget mere vægt over på forhjulet her. Og for at gutterne, de ved jo nogenlunde, hvor de er, så har de simpelthen sørget for at sætte et par streger, sådan, så de kan tælle omgangen. Bilen er nede at stå efter første justering, og man måler lige selve højden på bilen, inden at vi går over og kigger på kiloen her. Og lad os se, hvor vi er havnet henne. Det ser ud til, at bagenden, den er altså ved at være rimelig lige i øjet, men forenden er stukket lidt mere af. Vi er oppe omkring, vi er tæt på 40 kilos forskel foran, og før var vi faktisk på 30. Så det går den forkerte vej foran, og det står gutterne lige og holder et møde om, hvordan de kan ramme nogenlunde. Gutterne bag mig her, de er en lille smule smarte, synes jeg, fordi at, prøv lige at tjekke her. Jeg kan jo godt forstå, at de er lidt op at køre. De er simpelthen ramt foran, vi kører 463 kilo i højre side, og 463 kilo i venstre side. Hernede bagpå, der kører vi så 302 i venstre og 253, og det er de her 50 kilos forskel cirka bagpå, man offer for at få den perfekte front foran. Og det er jo klart, at herom, der vil man jo have førerens vægt, som er herovre i den her side, til at flytte ned bagpå, sådan at vi har den perfekte indstyring, når vi bremser og i det hele taget accelererer og styrer bilen rundt. Når man laver de her justeringer her, så er det jo klart, at du kan ikke være 100% sikker på, at du rammer den samme kørehøjde. Og i det her tilfælde, der kører vi altså 1,5 cm højere, altså 1,5 cm frihøjde i højre side, end vi gør i venstre side, for at kompensere for det her vægt. Til gengæld, så trykker vi akkurat med samme vægt herude på dækkets greb til vejen, og det er jo det, der betyder noget lige til sådan en trackday-bil her. Men jeg må da ærlig indrømme, at sådan en gammel gejlergud som mig, jeg har da lidt svært med, at vi ikke kører præcis samme højde i begge sider. Og så er vi jo bare tilbage ved den sædvanlige, du kan ikke kombinere performance og look 100%. Og i det her tilfælde, hvor det er en trackday-bil, der kører jeg 100% efter performance. Kasper, han vrider lige lidt på tårnlejet, som er løst nu. Og nu er vi faktisk oppe på omkring 2 graders camber foran, og det er nogenlunde det, vi gerne vil være. Nu kan vi se simpelthen vinklen på hjulet. Går ligesom indad op i toppen. Selve justering og opsætning, det er ekstremt omfattende, og jeg havde ikke regnet med, at der var så meget i det. Men ikke desto mindre så er det her jo faktisk måske mest essentielt, når du putter så mange penge i stumperne. Her bagover, så har vi altså hele fjederbensopsætningen foran med bremser, alt er færdigt, og selve armen mellem kringstabilisator og fjederben er monteret, det vi kalder kødbenen. Den er justerbar, og derfor så handler det om nu at få justeret længden på den, sådan så at når man sætter bilen ned på hjulet, så rammer kringstabilisatoren ikke på trækakslen. Det er sådan rimelig simpelt. Nu skal vi altså have bilen ned på hjulet sådan for sidste gang. Og så skal det altså fejres. Prøv lige at overveje, hvorfor jeg godt kunne tænke mig at få et nyt pollenfilter i. Shit, hvor er det nastigt det her. Så er trackday-bilen altså nede på alle fire, og vi er færdige med at justere og montere alt i undervognen. Det her projekt, det er sat til at køre over en lang række videoer, hvor vi skal prøve at optimere den her Golf 5 GTI'er til at blive den perfekte trackday-bil. Og første trackday, den kommer lige om et øjeblik, og det vil selvfølgelig komme med i næste video. Lige nu, der har jeg ikke rammer mere at sige, at når du skal prøve at lure de her stumper, som vi har puttet i bilen, som vi har fra Nardocar.dk, de er altså eksperter i at skaffe den her type stumper og kvalitetsstumper i særdeleshed. Hele budgettet, det kommer her, hvor du kan se lidt af de ting, i hvert fald nogle af de hovedting, vi har puttet i. Jeg har ikke taget sådan nogle ting med som bolte og servicedele, fordi det er jo noget, du skal have i en bil, uanset om du skal køre trackday eller ej. Stumperne, de blev leveret på rigtig kort tid. Jeg tror, noget af det, vi ventede længst på, det var Miltech-udstødningen, den kom på 5 dage. Udover det, så har DC Workshop-gutterne altså klaret alt montage og al justering. Og selve montagedelen kan du måske godt selv klare, men det er altså ikke ret meget at være uden justeringen. Husk lige det, når det er, du skal ud og lave din trackday-bil. Så næste step, det er altså, at vi ses på banen. Så er det altså den store dag for golfen. Den er på generalprøve hernede på Padborg Park. Det var altså allerførste tur. Bilen den kører sindssygt godt. Og se lige, hvor lækker blå farve vi er ved at have fået bremserne allerede.